velkommen til LykkeGolf 2022. Prøv lige at se her. Altså, Jyske Bankboksen har aldrig været smukkere, end den er nu. Nu tænkte jeg faktisk, at jeg ville prøve at fortælle jer lidt om, hvad vi egentlig går og laver her dagen for LykkeGolf. Let me! Det er simpelthen godt, at jeg ikke skal synge. Og LykkeGolf, det er jo århundredesfest. OL, EM, VM på én gang. En stor kærlighedsfest. Noget af det største til LykkeGolf, det er simpelthen, at man fra de her to indgange ser 1000 mennesker gå ind. Altså næsten 700 lykkeligaspillere og deres træner, de kommer herind, og jeg ser bare, de har glædet sig i et helt år og går og kan se, hvor deres mor og far sidder, og de går bare ind som stjerner, som de stjerner, de er. Vi sætter det her mål ordentligt. Så er det jo sådan, at vi har jo verdens bedste legekammerater. Altså normalt, de kommer med over 120, altså hør nu efter, over 120 medarbejdere. Det er sjovt. Så siger vi velkommen til guldskranken. Hvis man bare har det mindste problem, jeg er blevet væk fra min mor, jeg skal tisse, hvor skal jeg spille henne? Jeg kunne godt tænke mig at købe en billet til min mor, og så kommer man herhen, eller jeg har lidt bøvl med et eller andet, så kommer man simpelthen herhen. Og kæft, hvor er jeg bare dårlig til at lave reportage. Ja. Så er det jo sådan, at de her børn her, de efterspørger jo alt muligt, hvor der står lykkeliga på. Og der har vi jo et fantastisk samarbejde med Intersport. Det vigtigste er selvfølgelig tøj, men jeg tror, og lykkeliga logoet selvfølgelig, men jeg tror, det aller vigtigste, det er, hvis vi lige kommer herover, det er simpelthen den her maskine. Og den vil jeg bare sige, den er så hot i morgen. Den er så brandvarm. Fordi de her børn, de kommer hen og siger, jeg vil gerne have testomauter bagpå, Laurits, Johanne, hvad der skal stå bagpå, og metal og alt muligt, og de vil helt vildt gerne bare have lykkeliga over det hele. Den synes jeg faktisk ville være rigtig fin til mig. Må hellere sætte den ind igen. Jeg tror nu, jeg er benkort og går efter det her, hvor der står lykkeliga på. Altså, prøv at se. Ej, prøv at se, er det ikke bare sjovt? Det er sjovt, det er sjovt. Okay, så kan vi lige se herovre, at på den anden side af den her væg, der har vi simpelthen et stillerum. Og det har vi, hvis der er nogle børn, som lige har brug for, der er bare meget gang i den. Jeg ved godt, vi er til håndboldstævne, men man kan jo godt lige få brug for lige at sidde med sin iPad, eller lige og ikke sidde og lave noget og bare slappe af, så har vi det rigtig hyggeligt derovre med nogle dejlige sofagrupper, man lige kan sidde og lige at trække vejret, og så kommer man ind i festen igen. Så har vi simpelthen vores gode samarbejdspartnere fra Vestjysk Bank. De har simpelthen sat røde løber op, port, alt muligt. Så her kan man simpelthen løbe Danmarks lykkeligste indløb. Så i stedet for kun at gøre det to gange til et håndboldstævne, altså før, og så når man er færdig, så kan man lige øve sig herude. Hej så! Det er bare det, hvor man gav ud af sin kameravinkel, det forstår jeg godt. Og så kommer vi simpelthen til alle normals aktiviteter, de der årsomme normal. Der kalder vi det simpelthen Lykke Street, man simpelthen går ind. Altså vi vil jo simpelthen så gerne skabe noget lykke for de her børn, og vi gider ikke at fokusere på diagnoser og begrænsninger og problematikker og hvad det ellers bøvler med alt det der. Det lader bare som om det ikke er der, for i dag, der skal det hyldes, som de håndboldstjerner de er. Så her, der handler det om, hvordan kan vi skabe noget lykke, både for søskende og familierne og dem, der er med. Så her, der kommer der til at være alle mulige aktiviteter inde. Sådan en kæmpe vindespil og silent disco og sådan noget. Og så kan man også lave den derfra. Ej, det var heller ikke, det var heller ikke sjovt. Herover der kan man kaste med plast. Skal lige prøve at se, nu kan I lige prøve at se, hvor god jeg er faktisk til det der håndbold der. Det var træls. Det er jo klart, at vi skal have sådan en tur her. Men her går vi direkte ind i Hummels backstage. Så kommer de simpelthen til at stå her og tage imod de der lykkelige spillere, der kommer ind på røde løber herudefra. Det bliver lukket det hele. Det bliver sådan lidt hemmeligt derude. Og så får man sådan et Hummel VIP kart her, hvor der kommer til at stå navnet på en. Og så får man sådan lige et billede, hvor man lige får taget et billede, og så pull det i. Zup, zup, zup. Og så, det har man jo sådan til store mesterskaber, når man lige skal kreditere sig sådan noget. Så. You want to print your... Yes. Ej nej, jeg får det printet også. Hvor er det fint. Prøv at se her. Det er jo sådan, at i lykkeliga, ikke også? Så er det, at jeg altid bliver skubbet forrest af en, der hedder Michael. Men Michael, han er lige så meget med i projekter, som jeg er. Men det er det der med, at hvis nu han har lavet et eller andet
fantastisk grafisk arbejde, eller et eller andet fedt på hjemmesiden, eller et eller andet fedt på SoMe, så skriver alle folk til mig, hvor er du dygtig, Rikke. Og det skal I bare blive ved med, for jeg er simpelthen så sød og dygtig. Og de her damer, ej, det må jeg ikke sige, ej, altså. De står simpelthen lige og skærmer for vores make-up-rum. Og det er jo sådan, at når man skal til gallafest om aftenen, efter vi har spillet håndbold, så inviterer vi alle børnene ind. Og du skal næsten lige komme med ind og se. Prøv at komme ind og kigge. Altså, vi andre vi har måske en lille dåse derhjemme, man kan tilbyde, ikke? Men her er der bare muligheder. Her er der heller ikke overhovedet nogen begrænsninger. Nå, hvorfor er det elastik? Kunne du godt tænke dig? Ej, jeg er ikke så meget til elastikker. Nå, men vil du så gerne have en hårbånd? Nej, jeg tror faktisk bare hellere, jeg vil have sådan en glimmer hårbånd. Ah, okay. Så kommer vi simpelthen til hjertet af Jyske, eller af MCH. Der er jo simpelthen dækket op til over 1700 gæster herinde. Altså, der bliver serveret en masse lækker mad her rundt omkring. Der er jo selvfølgelig styr på det der med, at musikken er højest fremme ved scenen, og så fordi at der er nogen, der synes, at det der musik kan være for højt. Det er jo sådan, at vi har efterhånden oplevet nogle gange, når vi er sammen med de her børn, så vil de bare helt vildt gerne stå på scenen. Så vi har simpelthen gjort det, at kunstnerne, der kommer på, de får deres eget lille podium. Og så har vi simpelthen gjort sådan, at dansegulvet, det faktisk er scenen. Så her kan man virkelig se den her store scene, det kan man godt se. Det er en scene, og så er det jo klart et dansegulv. Det er jo sådan, at alle vil stå heroppe, ikke? Så er det også klart, at vi har en rampe herovre til kørestolsbrugerne. Og det er jo ikke en normal rampe, det er jo lige, hvor man lige har puttet en rød løber på. Jamen, så er det, at hos vores egen Lykkeliga Fanshop, der skal børnene faktisk bruge deres billet, og så skal man over og hente præmierne til Lykkekop. Og når man så står herovre med sin mor og far, så tænker man, at jeg gad da godt have en eller anden t-shirt, eller en eller anden halsedisse, eller en eller anden nogle gule lykkestrømper med hjem. Så kan man simpelthen købe det her, og så kan man simpelthen støtte Lykkeligas arbejde. Prøv at se her. Jeg synes virkelig, vi er fundet ud af det der med, at vi tænker på hele familien, og de søskende, der også er med, og de der pauser, man gerne vil have som håndboldspiller, når man er til et håndboldstævne og er Lykkeliga-spiller. Så vi har simpelthen lavet sådan en hel kreazone, hvor man sætter sig ved skamlerne, og så sidder man så og tegner. Og så er der sat sådan en gigantisk opslagstavle op, så man lige kan hamre sit billede op, og så gå og nyde den hele dagen. Så den hele den der bagved, den plejer bare at blive klistret ind i lækre tegninger i fede farver. Og så har vi her inde, der har vi simpelthen i sportsbaren, der har vi vores venner fra Little, der kommer og simpelthen står og skærer frisk frugt ud til alle vores håndboldstjerner. Og så har vi herovre, der har vi lige de sidste gøremål inde, der kommer til at stå 700 håndboldspillere her. Og det er simpelthen hjertet af vores håndboldstævner, det er simpelthen dommerbordet. Så der skal vi være styr på bolde. Kæft, man hvor vildt det var vildt. Dumt, hvis man ikke havde bolde. Vi har bolde og overtrækstrøjer og musikken, og vi får en DJ her. Så her i morgen, der kommer der til at være awesome meget stemning. Så vi glæder os maks.